Det er et håndværk, at lægge en bandage på en ko, det er et håndværk. Og det er et håndværk, man skal tage alvorligt, og man skal afsætte tid til. Klovforbindingen er sådan et koncept, vi gerne vil udbrede, som består af en emulsion, eller kaldet Recovery Hoof Paste, som er sådan en salicylsyre emulsion. Så er der en vatplade belagt med en tynd folie på ydersiden, og så er der en bandage, som man vikler omkring i klassisk, som vi kender det fra andre sammenhænge. Den her er kendetegnet ved, at den har en lidt lavere elasticitet, og dermed er nemmere at styre med hensyn til stramhed. Der er behov for konceptet, fordi at vi gerne vil udbrede en tilgang, som rummer en sikkerhed omkring anvendelsen, sådan at man kan gå ind og bruge den på en måde, som både skaber et godt helingsforløb, men også minimerer risikoen for bivirkninger. Vi ser den værdi, at med det her koncept, så vil vi kunne være med til at skabe et billede ind i landmændenes og dyrlægernes hoveder omkring, hvordan et godt helingsforløb er og kan være, også ude i virkelighedens verden, ude i staldene.